Skal din køb nu knap være firkantet eller afrundet? Er din hjemmeside hurtig nok, og får du overhovedet nok ordre i forhold til, hvor mange besøgende du har? Den 31. august og 7. september, der kommer jeg til Billund Erhverv, hvor jeg skal holde min workshop Webshop for Vindere. Her vil jeg give dig konkrete tips og tricks til, hvordan du kommer til at sælge endnu mere på din webshop. Jeg håber rigtig meget, at du har lyst til at deltage. Du kan finde tilmeldingslinket enten her over mig eller her under. Om ikke andet, så glæder jeg mig rigtig meget til at se dig.